Du skal køre vores kombibil. Den er 7,5 meter lang, 3,30 meter høj, og den kører på diesel. Når du skal sætte strøm til bilen, fast landstrøm eller generator, og den befinder sig herinde, trækker slisken ud, helt ud. For at starte generatoren, skal du dreje knappen over på choker og sørge for, at det grå hætte er på on for oven. Og så trækker du i snoren. Og når den har stået lidt på choker, så skal du skrue den over på on, som er enkeltstregen. Generatoren har 2 modus, variabel og fast. Vi anbefaler variabel, for så sparer du brændstof. Jeg anbefaler altid, at generatoren ikke står her lige foran døren og oser lige ind. Og husk, at generatoren kører på benzin. Herinde i kassen har du ekstra ledninger, en benzindunk med benzin til generatoren og 2 kegler. For at tilslutte generatoren, der skal du bruge det her adapterstik. Det store stik går ind i stikket her, og det lille stik går i generatoren. Der er 10 meter forlængerkabel med inde i kassen. For at komme ind i bilen skal du have stigen ud, og der skal du bruge den her nøgle. Herovre i hjørnet af bilen, der kan du styre oliefyret. Det tænder du ved at dreje på den knap her. Her kan du styre og tænde vandpumpen på vandhanen, og du kan tænde for ventileringen i rummet. Herinde under vasken er selve tanken til vandhanen medfølgende vandkande, så du kan fylde vand i. Og husk at låse døren under kørsel. Hvis du har problemer, så er du altid velkommen til at ringe til vores vagttelefon på 61 77 33 10.